begge to? Ja. Nu. Jo. Vi er Karma Gamers 1927. Og det er vores nye kanal, ja. Vi er lige begyndt. Vi har en kameramand, som er med i nogle af vores videoer. Kan du lige sige hej? Hej. Og det er Daniel. Jeg er Markus. Og det er Adam. Ja, bare slap af. Og han har en kanal, og jeg har en kanal, så vi er ligesom buff til YouTube i dag. Jeg er lige ved med det video. Ja, og vi ses om lidt. Sådan der. Det var Daniel. Og Vi laver tutorials, let's plays og vlogs og spiller meget mere. Og vi ses til næste gang. Hej. Hvis I endelig skal dislike vores videoer, ikke? Så kommenter lige, hvorfor I har gjort det. Husk, like, subscribe. Og kommenter. Yeah! Og se nogle spil, vi skal spille. Yeah! Kan du sige farvel? Farvel! Farvel! Farvel.